Velkommen til serien af How-To-videoer fra Massey Ferguson. I denne video vil vi sammen undersøge, hvordan man justerer og bruger kraftudtagene på din traktor. Bemærk, at disse operationer involverer højhastighedsmekanismer, der kan være farlige. Sørg for at udføre dem sikkert. Lad os starte med at gå til PTO-siden fra hovedmenuen. Hvis din traktor har et forreste kraftudtag, vises de tilsvarende indstillinger øverst på siden, mens parametrene for det bageste kraftudtag er lige under. For det forreste kraftudtag kan du justere opstartsaggressiviteten ved hjælp af en valgboks. Vælg en værdi mellem 0, langsom start, og 10, hurtig start. Start derefter det forreste kraftudtag ved hjælp af knappen på armlænet. Omdrejningshastigheden vises i menuen, på instrumentbrættet og på hovedsiden af Datatronic 5. Med hensyn til det bageste kraftudtag kan du vælge flere driftshastigheder afhængigt af din traktors udstyr og det redskab, der bruges. Brug skyderen til at vælge den ønskede hastighed blandt de tilgængelige muligheder. Du kan også sætte kraftudtaget i neutral position, når du tilkobler redskabet. Start dit bageste kraftudtag ved hjælp af knappen på armlænet. Omdrejningshastigheden vises også på instrumentbrættet og på hovedsiden i Datatronic 5. Hvis du ønsker det, kan du tilføje widgets, der viser kraftudtagshastighederne. Bemærk, at når et kraftudtag stoppes af en anden grund end manuel nedlukning, for eksempel i automatisk kraftudtagstilstand, eller hvis føreren forlader førerpladsen, vil widget-ikonet startsiden og instrumentbrættet blinke for at signalere stoppet. Den næste indstilling vedrører den eksterne PTO-kontrol, der er placeret på traktorens bagskærm. For at aktivere denne kontrol udefra, skal du trykke på den i mindst 3 sekunder og derefter slippe den. Kraftudtaget vil blive aktiveret. For at stoppe den, skal du trykke på den eksterne kontrol igen. Med denne indstilling kan du aktivere en foruddefineret motorhastighed. Når kraftudtaget aktiveres af den eksterne kontrol, sæt denne parameter til on, og indtast derefter en motorhastighedsværdi på 1500 omdrejninger per minut. Hvis du derefter udfører den samme handling udefra, vil kraftudtaget blive aktiveret, og traktorens motorhastighed vil stige til den ønskede værdi på 1500 omdrejninger i minuttet. Endnu et vigtigt punkt. Hvis du forlader førersædet med PTO'en tilkoblet, lyder der en alarm, og der vises en pop-up på instrumentbrættet. Hvis du ikke griber ind inden for den givne tid, deaktiveres kraftudtaget af hensyn til din sikkerhed. Hvis du ønsker at lade kraftudtaget køre, klik på OK for at deaktivere alarmen, og holde kraftudtaget aktiveret. Endelig giver en knap dig adgang til indstillingerne for den automatiske kraftudtagsfunktion. Denne funktion er beskrevet i en dedikeret MF-vejledningsvideo. Nu hvor du er fortrolig med det grundlæggende i styring af kraftudtag, er det din tur til at prøve.